lidt religiøst. Jeg plejer at være god til at få et spil. Men det er for nu, det er altså. Eller et imperium, vi gerne vil have med. Ja, det er det. Hvad? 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 Det er godt. Så det er lige meget, jeg bare sige til det. Nej. Jeg kan finde på, at vi skal vælge en specialisering. Jeg finder lige hvor det er. Og jeg skal ikke have noget, jeg synes, det er Alexander og Kreml. Alexander. Jeg har aldrig været. Skal du have random? Ja. Yeah. Hvad? Okay. Han er ligeglad. Så skal jeg heller ikke sige, hvad du er. Nå, hvad? Oda Nobunaga. Nå, ja. Jeg tænkte ellers. Ja, men du skal ikke sige, hvem du er, okay? Vi holder overraskelsen. Men det kan jeg se. Hvad? Det kan jeg se. Nå, ja, okay. Og så er det overraskelsen for dig. Ja, det er overraskelsen for mig. Wait, what? Okay. Åh, det er Elisabeth. Nej. Nå, er det Rusland? Ja. Ja. Til gengæld får du mega meget mere overrannet. Jeg får Korsak. Åh, men Rusland er faktisk en ret god civilisation. Men ved du hvad? Men hun er grim. Så er det godt, jeg aldrig ser en igen. Ja. Ja, for... Ja, jeg kan godt lide Harun al-Rashid. Han ser ret fed ud. Jeg kan godt lide Oda Nobunaga. Nobunaga. Det er skurken fra Pokémon Conquest. Ja. Men her i Japan, selve historien, hvordan der havde ideen om at samle Japan i et land. Det var jo delt i klaner, og hans plan var at samle det. Han fik overtaget så meget af Japan. Fuck! Han fik overtaget næsten hele Midt-Japan. Det var da godt nok det, han fik overtaget. Der, hvad jeg har læst, stod der en tredjedel af hans af alle Japans klaner, vi kan overse. Okay, jeg har en rimelig god start. Hvad med Found City? Found City! Jesus Christ! Er det... Sådan der. Sådan der, cute. Og jeg har fået... Okay, jeg har masser af salt, og jeg minder meget. Alt ørken! Jeg er også hen ved ørken. Nej, jeg skal lige nok blive en guld. That's actually appropriate. Jeg har en masse guld omkring mig. How appropriate. Øjeblik. Sådan der. Perfekt. Okay. Det får jeg lige at se. Min by er en saltby. Se alt det salt. Okay, jeg har fundet ruiner. Jeg er allerede færdig med min tur. Nej. Jeg har ikke fundet nogen ruiner endnu. Ah. Hold så, hvad er der i ruiner? Og der... Ja, no. Der er kun noget af et kort. Jeg fandt Genghis Khan. Det er ikke sjovt at have Genghis Khan i nærheden, synes jeg. What? Jeg har fundet Genghis Khan allerede. Må jeg se. Det er Mongolien. Ja, Mongolerne! Ja, det hedder Mongolien. Nu gik den væk. Vi skal dræbe dem. Ja, fordi han er ret aggressiv. Jeg synes allerede, vi skal dræbe dem, bare fordi jeg hører ordet på Mongolien. Yeah. Jeg har fundet Monaco. Det er sagde som den er bare på Mongo. Okay. Jeg fandt Monaco. Jeg har ikke fundet nogen ting, jeg er forever alone. Du har heller ikke fundet noget som helst. Japan. Jeg har fundet Japan. Så det ligner jeg ikke engang fundet nogen ruiner. Ja, egentlig. Det ligner Japans flag. Noget af det, jeg bedst kan lide ved Gods and Kings, det er, at man kan lave sin egen tro. Det kan man også i Break New World. Der har det faktisk... Stort set Gods and Kings er fuldstændig ubrugelige efter Break New World. Man kan lige så godt købe Break New World før Gods and Kings nu. Hvis man ikke har... Ja. For sent for mig. Ja, det er for sent for dig. Og mig.
Ja, ja, men altså stadigvæk. Og jeg fik det også før Brave New World kom. Ja, ja, men hvis der er ikke nogen, der havde nogen udvidelse til det, så... De skal bare købe Complete Edition. Jeg tror, der er nogen... Der er selvfølgelig... Det eneste, jeg tror, Gods & Kings får, det er alle de der civilisationer, der kommer i Gods & Kings. Udover det. Men alt det, der er i Brave... Alt det, der er i Gods & Kings, stort set... Du skal navngive din by. Selv hvor den skal hedde Mosko. Nå, der var Dido. Hvordan nu, man ændrer navn? Ja, det er... Carthage. Nej, ikke dem. Jo, dem. Og de har fucking fundet Spearman, selvfølgelig. Åh, jeg har fundet de siamesiske krigere. Jeg har ikke fundet nogen, jeg forever alone. Altså, jeg var heldigvis venlig for det meste af tiden. Jeg prøvede at spille med en, der kom vi imod dem. Plus Rom, plus Mongolen og plus nogle andre, der var sådan... Verdensgennem, fordi de ikke kunne dræbe en samurai, så altså, vi skal have dem ned på en mand. Ah, samurai er så OP. Og specielt når de er forsvaret. Ja, yeah, endelig fandt jeg nogle ruiner! Tomat klunker! Yes! Ja! <Yeah. laughs> Jeg kan se noget fra en city-state. Jeg er alligevel ikke for ever alone. Jeg har fundet Sukhothai. Jeg kan godt lide, at jeg har oplevet en gang, hvor jeg havde et helt kontinent på mig selv. Det var sådan et lille kontinent, men jeg havde stadigvæk hele kontinentet for mig selv. Jeg har prøvet noget det samme. Det var bare et kontinent, jeg fandt, hvor der ikke var nogen. Jo, der var én city-state, jeg dræbte. Hvad fik jeg? Nå, jeg tror, jeg fik flere. Lige meget. Jeg tror bare, jeg fik flere til min... Eller hvad? Nej, det er bare det, vi bare... Jeg ved ikke, jeg måske har fået et kontinent. Nå, ja, det kunne godt være. Jeg fik en af de dårligste ruiner, det ved du, hvor de viser noget kort, det er sådan, nej. Jeg synes, det værste, man kan få i ruiner, det er, de viser noget kortet oven, og det er bare bare... Det første, jeg får, er en teknologi, det er pottery. Jeg går efter mining først, fordi jeg har guld. Jeg bliver efter Animal Husbandry, fordi jeg har en masse elefanter her. Dem er kraft. Ja, altså, jeg skal også bruge hunting. Ja, men jeg har stadigvæk. Ja, jeg elsker bruge... Grunden til, at jeg skal jo bruge det til noget. Grunden til, at jeg vil have pottery, det er på grund af, at... Jeg vil gerne ryge pot. Ja. Nej, fate. Tomatklunker. Tomatklunker. Åh nej, nu skal jeg vælge imellem nogle ruiner. Skal jeg tage den, eller den? Jeg plejer bare at trykke... Tag den, der ikke er der endnu. Jeg plejer bare at trykke... Tag den, du ikke har fundet. Hvis man trykker E, jeg vil gerne have landet. Jeg har sat dem til at bare gå rundt automatisk, uden jeg kunne til at bede dem om at gøre det. Manuelt gør det. Hvad giver de ruiner mig? Ja, de kan bevæge sig! Ah, okay. Tak fordi du gav mig en teknologi, jeg allerede var i gang med. Irriterende ruiner. Scumbag ruins. Yes. Oh, you're almost done with mining? Okay, I'll just give it a... Så fik jeg pottery. Nu skal I lege. Jeg fik animal husbandry, så dukker der på magisk vis teste op. Nu skal jeg bruge noget kalender, kan jeg se, fordi... Jeg blev færdig med animal husbandry, så dukker der magisk vis... Det er ud af den, der får væk, hvor du kan se points. Det kan være lige meget. Jeg har fjernet det, det mig. Jeg kan godt lide at have den nogle gange. Fingrene var til mine. Okay. Scouts. Og de scouts, ja. Yeah. Hvorfor har jeg så mange deers? Okay, min. Det er ikke engang en luxury resource. No, barbarians, der er langt væk fra min hovedstad. Det min by har, det er masser af salt, og de er deers. Og snart perler. Og den kultur, jeg plejer at gå efter, lidt det. Det er da et skrevet.
Hvorfor skifter du hele tiden navn? Mr. Sir Rich Duff den tredje. Jeg ved det ikke, jeg var... Sexy Zubat den tredje. Åh, det skulle jeg have været. Nå. Det var to bag klunker. Jeg ved ikke, hvad jeg skal tage. Jeg tror, jeg tager det her. Det ved jeg ikke. Liberti. Må jeg ikke udspionere ham, vel? Eller mig? Jeg vil gerne se begge skærme. Du må kun se, hvor min tomatklump går. Nej tak. Det er det eneste. Ikke andet. Jeg ved, hvorfor en fade jeg skal have. Tomatklump. Jeg tror jeg gider ikke at lave en religion. Så skal du have min. Det kan jeg godt. Jeg skal have en religion, der hedder kæisme. Kæisme. Jeg prøver at finde på rigtig sjove ting at kalde den. Jeg tror engang, jeg har haft en religion, der hedder optimisme. Jeg var inde i en online, så kaldte jeg den cake listen. Så var folk så på, hvorfor skulle I følge min religion? Jeg er Japan, og det var en okay, jeg skulle have. Hvorfor skulle I følge den her religion? Fordi det er en løgn. Vi ved, det er en løgn. Ja. That's why we call me the cake-ism. Men så var jeg bare nødt til at dræbe en, der hed Bronies. Nå. Han kunne ikke lide mig. Ja, nej. Det gav ham en chance for at overleve, yeah. Siger, at han skulle have en kæisme. Hvad var det egentlig, der sagde, at Cruelly Drawn Map var det værste ting at have? Fordi det er ikke den værste, det er den, hvor det viser dig et par barbarian encampments. Ja, det er den to, jeg synes, der er det værste. Jeg har lige fået dem to på en, og den ene havde det der med mappen, og den anden var bare... Ja, jeg har også lige fået dem. Kun to. Jeg har også lige fået dem i træk. Nej. Lige var det dejligt med sådan en dejlig stor ørken, som ingen er i nærheden af. Eller, jeg har i hvert fald ikke opdaget sådan... Jeg har fundet flere ruiner, og det sted jeg er i, det er sådan en mix imellem Thundra, skov og ørken. Thundra, skov og ørken. Og plains, i hvert fald. Mm. Nej, det er plains i stedet for ørken. Jo. Nej, nu kan jeg se noget af ørken. Ørken bliver meget produktion. Gør det. Ørken giver da ikke nogen... Se, ørken giver ikke nogen ting. Det er bare fordi, det er en hill. Prøv at klikke på listen. Nå, kan du se? Desert. Kan du se? Ja. Og så den der. Ja, men kan du se? Normalt ørkener giver ikke. Mm. Det er kun hillsene. Man kan også se det, når man highlighter med musen. Ørkenklunk. Jeg fik gratis archery, som jeg ikke engang var ved at researche. Jeg elsker, når det sker. Jeg elsker endnu mere, når det sker, når man får scouting i ruiner, og de bliver opgraderet. Throw an arrow! Ja, og så har de ikke nogen move penalties. Tomatklunk. Tomatklunker! Okay, jeg har mødt en anden by, der hedder Marrakech. Okay. Jeg har ikke lige mødt nogen. Og den har maler og rådyr. Hå! Jeg fandt Uluru. Nå, så tror... hejsa, Maria Teresa. Vil du vide, hvad den giver? Den giver faith. Den giver faith og food. Men så gå lidt sydpå, så finder du mig. Han kan klikke på listen, og så kan du se den der. Fortæl dig om den. Ja. Ja, den anden øverste, den tredje. Og den tredje øverste. Ja, den der. Det kan man se, hvad der er, og hvad de giver. Men kom der lidt sydpå, så skal jeg nok velkomme dig. Har du også set Uluru? Jeg har også set Uluru, den er en ren nordpå for mig. I nærheden af hinanden. Hvad fanden australiske eller østriske kriger? Ja, jeg synes nok lige, der er ikke Australien i den her, hvilket egentlig ville være ret sejt. Og her er Australien. Det er en mod. Det er en mod, okay. Okay, by, fokuserer på mad. Og jeg... Nu finder jeg min fjerde ruin. Jeg har ikke fundet nogen ruiner endnu. Det er snyd. Nu er det jer, der snyder. Det er lige meget. Det er godt for os. Prøv at se, alle mine mænd, I står og hammer ned i hæsten. Kan I sørge for, at I skal tæmmes? Okay, jeg fik åbenbart bare guld. Hvorfor fint går I derop? Hvad fanden laver I?
Ah, jeg tænker mig ikke om det. Ja, de har fundet nogle mongolske spejdere. Nej! Mongolerne! Det var den folk, de overtog Kina, og så gik de til angreb på Japan og satte bomber på sig selv. Jeg begynder at få faith. Faith? Faith, fuck. Faith! Nej! Faith, det skal du allerede med, faith, det er sådan noget, man skal have faith for at tro på. Ligesom når folk siger tweet i stedet for tre. To make your own couple of player citizens. Nej! Jeg har taget flere en to make. Nej, jeg er på samme kontinent som jer. Åh! Oh. Jeg fik Archers nede i ruinerne. Nej. Yes! Okay, jeg har fundet flere ruiner, og jeg har fundet guld. Og jeg har fundet mongolerne! Må man altid. Tradition hjælper dine byer med at vokse. Ja, det kan godt være, men jeg har liberty. Som her. Ja, liberty er godt. Specielt når man får. I syv Japan skal du ikke fokusere på krig. Det kan komme bagefter. Wow. Efter at de har ændret hele kulturen. Hvis du vil gerne bage for bære, så skal det her ånder. Akuma? Det er ikke. Hvorfor fandt jeg guld i det? Fordi der var guld. Der er for mange guld. Det er det, vi lukker af. Nej! Det er jo ikke min. Jo. Jeg synes egentlig godt nok, at folkene er meget større end byerne er. Jamen sådan er det også i Total War. Nå. Jeg har fundet flere sig. Hej Japan. Nej! Ja. Gå væk! Har du set, hvad min bynavn er? Nu skal du se, hvad min bynavn er. Nej, ikke. Vi skal selv opdage det. Vi skal selv opdage det. Nej, hvorfor er vi så tæt på hinanden? Er vi virkelig det? Jeg er mest udforsket opad. Jeg er nogle tiles til højre. Bare rolig, jeg kommer mest til at udvide opad, på grund af det der, der rører mig. Phew, det var ikke min. Nej, det er faktisk en ret dårlig pandemien, den der. Du har så meget guld i din liv. Mig? Ja. Jeg har 99. Nå, sådan guld, ja. Nå, hvis du mener sådan noget guld, så har jeg 224. Ah, fair nok. Jeg fandt også nogen. Der vandt jeg kun han. Mark my words! Jeg fandt kun han. Hej, mongolske scouts. Den er æbten! Jeg kan ikke lide den! Jeg vil meget gerne drikke den, hvis jeg kunne. Men jeg har ikke rigtig mathematics endnu. Det skal jeg sådan lidt bruge. Jeg er ved at få writing. Jeg er også i gang med at få writing. Og det var heller ikke min, heldigvis. Flytte jer, Potters Warriors. Hvorfor tager I så lang tid om at flytte jer? Jeg er altid bange for, at folk skal til at tænde det, jeg skal. Jeg blandt også siger ham nu. Okay. Warriors, lad være med at udforske nedad. Det kan scoutsene gøre. Min happiness er til gengæld ikke særlig stort. Jeg kun på 8. Ej, hvis der er noget, jeg virkelig er dårlig til at holde min happiness, jeg kan ikke finde ud af det. Okay. Ah, min happiness er på 10. Hvorfor laver jeg en by? Nok. 3. 4. Det er fordi, du ikke passer. Dog. Hyftig barmen. Jeg har cirka 25 minutter. Ja, det kan vi godt nå at dreje hele banen i. Okay. Du må lige bruge hacks. Vi spiller jo, vi fortsætter vel senere. En anden gang. Ja, over internettet. Perhaps. Perhaps. Det er lidt svært at gøre det lokalt. Nu kan jeg netværk. Nico, join us! Og lad os se, at jeg fandt den. Nej, til på hovedet. Jeg kan ikke tage din byens navn seriøst. Har du lagt... Så du egentlig, hvad du finder om dig? Nej, jeg kan få mit scout op at Når vi får begge to have writing, kan vi selvfølgelig få... Jeg vil have få writing. 4 runder. Ja, vi skal begge to have writing for... Der er nogle barbarer. Fordi der er et wonder, jeg kan godt lide writing. Ja.
Nå ja, Great Library. Jeg kan godt lade dig få den. Okay. Bortset fra, jeg ville ellers gerne have gået halv scientific. Halv økonomisk, halv scientific. Hvor meget menneske jeg får dig? 5 lige nu, men altså det er jo fordi, jeg er i gang med at gøre det bedre, jo. Der er ikke noget med mine dyr, der giver mig det, jeg egentlig går for. Japan får måske meget science. Det er noget med de for kultur at have fisk og brød. Det giver mening. Men jeg har til gengæld... Jeg kan godt lide, at Egypten får faktisk kultur af at dræbe barbarer. Det gør det. Jeg kan godt lide, Tysklands bonus, men bare, at de er sådan for fokus. Ja, ja. Og plus de får penge. Hvad er det? Ja. Mm-hmm. Og jamen, alle får penge af at dræbe bare i hvert fald noget penge, kan man sige. Det gør det. Du ved sådan nogle ressourcer. Åh, undskyld! Det må du undskylde, Frederik. Hvad? Jeg kom til at skubbe din Warriors med min nære nævnby. Mekka? Er det ikke lidt hurtigt, du laver sådan? Jeg spiller scientific. Jeg har så lidt guld. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal bruge det på. Sådan der. Units orders. Hvad? Det er på post. Åh, ja, okay. Det er nok. Skal vi også lige gøre det? Jeg kan ikke gøre det med Piccolo nu. Jeg har ikke fundet ham. Pick, friendship. Jeg har allerede sendt det til dig. Nå, ups, det var Frederik. Det er derfor. Det er derfor, jeg har fjernet den der score på. Next turn. Jeg har bare fjernet chatten. Scoreboarden, det kan da vise mere end en chatten. Den kan. I vores tilfælde. Pick a light. Jeg høj op. Fuck! Jeg prøvede en online, hvor jeg var over 100 points. Højere end alle de andre. Jeg tror, jeg skal lade være med at fokusere på populationen. Archers. Det var fordi, han lige var der, da jeg bladede den. Det var fordi, Frederik lige var der, da jeg lavede den. Han var lige ved siden af. Det er godt, at han stod lige ved siden af, at jeg kom til at skubbe ham med mine borders. Væk! Vi kan ikke lige lave open borders endnu. En great general OP, den kan tage folks territorie. Har I set, hvad min hovedstad hedder nu? Ikke mig. Jeg har ikke noget der til. Ja, den er lige nedenunder. Jeg kan stadigvæk se navnet, fordi jeg kun kan se toppen. Ja. Og jeg kan heller ikke se det. Jeg kan kun se noget siden. Ja, for fanden, kom hen! Nu har jeg jo set hej Frederik. Ja, hvorfor ikke lade os... Nej, det er noget, den her dårlig. Men hvorfor ikke starte en gylden alder for mig? Jeg hader uden Gods and Kings alligevel, så hader jeg simpelthen combatten, for det sker alt for hurtigt. Det er sådan, det er alt for nemt at one-hit KO en, og det er irriterende. Combat går alt for hurtigt. Det kan jeg bedre lide Gods and Kings, fordi jeg har gjort, at man gør lidt mindre skade. Eller mere af ting har mere liv. Kom nu, Frederik. Kom over og se mit bynavn. Jeg har lavet sådan en tredje by. Farvel, Frederik. Og det skal ned nu, fordi jeg er gået. Nej, nej. Folk bliver sådan, at de bare sådan, hvorfor er byen nu? Nej, du skal lave en by, vi ikke har set endnu et sted, og så kalde den for BØØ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 Ø
forståelsen er virkelig OP, som fuld styrke, uanset hvad.
og folk online, de frygter det virkelig nogle gange, hvis de aner, hvad de gør. Hvorfor skal vi følge din tro? Ja, Japan. Det er sådan, de var. Hvad skal jeg gå efter? Hvorfor er dit level? Jeg er snart større automatisk, som går. Hvorfor er dit level kun på 3? Nå, jeg har fået writing. Har du også fået det? Åh, oh, okay. Jeg venter på lige til næste tur, åbenbart. Jeg har mødt Maria til dig. Det er Østrig. Det har jeg også. Jeg har mødt din skab. Østrig er et godt sted at stå på skib. Jeg har ikke prøvet det, jeg har prøvet den overhovedet, jeg synes, der er sådan. Og fucking barbar, jeg prøver at lukke jeres camping, okay? Deal proposed. Oh, right. Get the fuck! GTFO! Oh my god, I didn't go free. Yeah. Get the fuck off my gold! Og der... Jeg har allerede jeg er i gang med den tredje guldmine. It is, quite literally, a gold mine. Jeg har masser af victory, hvis jeg angriber sådan en fuld barbargruppe med to mænd. Hvorfor? Nå, minor defeat har jeg nu. Minor defeat. Nura! Hvad fanden er det for noget? Det var dit navn. Når vi nu recorder det, så skal man ikke have ordentlige navne. Fint! Så skifter jeg det. Jeg aner ikke, hvad jeg skal kalde den. Vi må ikke se det. Eller det må jeg ikke. Jeg skal selv finde den. Så kalder jeg den noget, der følger min tro. Jeg kommer til at kunne se den lige med det samme, for vi har ambassader. Jeg har fundet Jerusalem. Jerusalem, okay. Jeg har ikke fundet en enkelt city-state endnu. Jeg har selvfølgelig mest udforsket den i min egen ørken. Sådan der. Jeg har fundet 2 city-states indtil videre. Nej, okay. Ja, okay. Det tog man i anden omgang, at sådan lige se. Det passer mere til dit folk, end det gør til mit. Det her navn. Din happen er så faldet, min er stedet. Det er Jerusalem. Til min happen er så stedet, min er faldet. Nej! Hvad er jeres happiness? 7. 13. 11. 13. Du burde have det bedre, når du har guld. Nej, ja, det folk er ikke glade nok. De er kun glade for lidt af det guld, jeg har. Nå, jeg har egentlig guldminer nu. Har du egentlig 2 gange ivory? Nej, men jeg har 3 gange salt, og 3 gange dyr, og 1 gang perle. Hvad vil du sige til guld for noget salt? Så skal jeg lige først lige lave noget med saltet. Nå, ja. Jeg troede, du mente, at du havde miner. Nå, til det. Mit hovedstad hedder... Kaganistan. Jeg kan godt lide, at der kom bare et suk. For fuck. Hvad er du brændende med? Sukker. Sugar. Sugar. Wham, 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 wham. Ah, honey, honey. Jeg kan ikke lide kaffe. Du skal bare dø. Mine mænd, de smager gennembanker og den der elefant. De har det godt med elefanter. En af deres unikke ting er at køre på en elefant. Brugt det ikke også den her brug, man. Nej. Vi er heller ikke så tæt på, synes jeg. Men, og Carthage tager noget med en pantheon. Pantheon. Fedt. Mine skarpstiger sidder fast af nogle barbarer. Nej, hun til at kæmpe! Kom så, gør det! Og så skal du bare sætte dem i healing mode næste runde. Jeg er kun bedst i crop yield. Jeg tror ikke, jeg kan hjælpe dig. Jeg har fundet din dyst af. Der går du af. Så Charm og Carthage har... Altså, jeg har fundet... den der by. Jeg vil godt bruge noget. Og så er det bare deroppe. Du er nord for den.
Get the fuck off, it's grown! Har du fået writing pie? Nej, det er ved at få. Nå, okay, godt, godt. Og nu får jeg en pantheon, jeg godt kan lide. Må jeg se. Ja, okay, fair nok. Den er udmærket. Det var enten den, eller gør sådan, at mine byer vokser hurtigere. Ja, ja. Men det, det er, så byerne vokser hurtigt. Nå, okay, food. Det kan vokse. Okay. Ja, 10% af growth. Men til gengæld, det får happiness ned. Kommer de sådan ping, så er det en af mine venner online. Yeah! Det ruinerede overhovedet ikke hele bilen. Anal shipment! Sexy Zubat! Sexy Zubat has anal shipment for you. You shipment. Men YouTuber. Kaldte sig selv det endnu en spil. Nå ja, det er Uber Hacks og Nova. Ja. Han er genialt, synes jeg. Asch, nice! Nice, nice! Nej! Ikke min Warriors, de er dozens. Jeg hader hvordan at det tager alt for lang tid, fordi det er bare om at flytte sig. Sådan mens de er i gang med en tur, så kan vi ikke gøre noget ved den, når du kommer til at flytte et sted, hvor du ikke vil have dem til at gå hen. Hvor det bare om, lige pludselig flytter sig derhen. Okay, det er bare der, vi alle sammen tager en alliance, så... NUMMUMGO! Sacred Path. No, min Warriors! Hey, du skal have en Pantheon med Desert. Ja, jeg skal have en Pantheon på Desert, men jeg er ikke rigtig bygget på noget faith endnu. Jeg kommer ikke til at fokusere på det. Jeg ved alligevel, at jeg ikke kommer til at lave min egen religion. So. You're not going to build a swine? No. Ah, perfect timing. A swine? A swine, ja. Yeah. Jeg tror lige, at på animal swine. Swine, også tage mig. Jeg ser animal hospital. Ja! Der er de! Hvem? Barbarerne. Der dræbte mine warriors. Warriors? Flygt, scouts. Gangbanger mine warriors. Yeah. Mine scouts, der sidder fast. De kæmper til døden, og de... Get the fuck off, one citrus! De angreb mig. Bare lige så I ved det, jeg kalder dips for Big Ben. Okay. Men det er så... Nå nej, nu er det ikke... Det er rigtigt, der er ikke... Jeg glemte lige, at der ikke var... Det er selvfølgelig Brave New World, at der er de der policy-specifikke wonders, hvor man skal have en bestemt policy for, og bestemte wonders. For eksempel, så skal man have Liberty for at få pyramiderne. Her gør Big Ben bare sådan, at... Ja. Det er også bare Big Ben, det er, hvad der skal man have commercialism. Jeg ved ikke, jeg vil ikke have Big Ben, jeg ved ikke, om jeg skal få den god. Ja. Jeg gør mig sådan ting, der er billigere. Ja, det er rigtig godt, når man får rigtig mange penge. Det føles helt mærkeligt at se på politikken i Gods and Kings of the Brave New World. Læg med det, Dashimo! Jeg spiller lige, ikke? Og han chatter ikke med mig, han kommer bare online. Så kommer Sensory Green Nicker, og så er han der. Jeg har lige fået en boost i happiness. Kom så. Ja! Det er morgen, jeg har fået salt! Dejligt. Så skal jeg have mere salt, så at, jeg kan få noget. Så får du det gulligt. Yes, look at that barbarian in hand. It's going to die. Yeah. Og får jeg bibliotek. You propose. Nå, giver du mig allerede dit salt? Jeg har allerede ved at lave lidt mere. Ja, okay, fair nok. Har du settlers? Nå, ja. Ja, nå, jeg havde bygget settlers. Har du også bygget settlers? Ja, det var ikke engang min gratis. Jeg kommer til at få en bygget til, efter jeg får den næste... Du har brug for noget guld. Der er ikke noget i nærheden. Han får minus. Vi er nødt til at give ham noget. Hvis du zoomer helt ud, så viser de, hvor der er godt at bygge. Det er der, hvor der er guld, vi bygger. Det ved jeg godt. Men der er ikke noget guld, vel? Kan du se noget guld? Åh, ja, det er rigtigt. Nu giver... Der er noget guld der. Ja, men Brave New World, der bliver årene egentlig skiftet, så at i stedet for det tegelske siden af giver guld, så giver det bare mere mad. Det skal det lige mærke. Åh ja, det kommer til at gøre mig rigtig rig med den her å her.
Jeg kunne altså gøre sådan, at man fik happiness with rivers, tror jeg, i en by overhovedet. Kage gain i stedet. Hvornår skal du afsted? Det er 10 minutter. Trækker, den er først. Okay, tryk. Ja, den der. They survived. Din by vil have furries. Der står bare furries for helvede. Ja, måske vil de gerne have furries. Ja, hvis det inkluderer pisse. Så jeg skal bygge. Jeg skal nok bygge nogle warriors efter det sidste døde. Okay, tak. Yay, gratis atlas! Flere gratis atlas! Nej, det var ikke gratis den før, der producerede jeg dem. Jeg får 9 science. Ja, jeg er snart ved at finde dig. Okay, jeg vil lige spørge, har jeg for mange penge? Jeg har 420. Og så får jeg 7 i runden. Og så giv mig nogen. Jeg har fået brug for nogen, jeg kan godt give dig 4 runde. Uden golden egentlig. Jeg får 21 per runde. Kultur, det bliver dyrere for mig. Du har jo også tænkt guldmønner over det hele. Jeg kommer nok heller ikke til at få meget på det sige. Det er gerne irriterende, fordi jeg vil gerne have 3 af dem. Jeg har kun 1 by. Ja, ja, du. Jamen, det er ikke så meget, at du får mere kultur af, mindre byer. Det er mere, at du skal bruge mindre kultur for at få flere policies. 488. Tomat. Diamanter! Fandt du diamanter? Hvor? De er tæt på din by. Er det? Hvor? Med højre, og så skrot op. Nå, derop! Åh ja, det er noget, det er langt væk. Må jeg gerne tage det? Det er endnu længere væk for dig. Ja, lige meget. Må jeg gerne tage det? Jeg vil gerne. Okay. Ah, du gør det bare. Men hvis du er ude ved dig nærheden, så er der hester, køer og skov. Og tæt og græs. Ja. Jeg hopper lige foran jer i teknologi snart. Nå ja, fordi du får Great Library. Om 2 runder. Ja. Det er interessant, så kan vi lige vælge. Jeg ved ikke lige, hvad jeg gider at gå. Jeg tror bare, at økonomisk og så lave en masse fucking byer. Det er selvfølgelig, man kan selvfølgelig kun vinde via point, og det er... Klunketomat! Tomat, klunke og klunketomat. Jeg er jo nabobyer. Tryk. Tryk. Nu hvor jeg har opdaget Get the Fuck Out, ja. Så tror jeg, jeg skal også skifte navnet på den. Jeg har jo de her, så jeg render rundt. Hvorfor ikke dem alle sammen? Fordi, tænk nu, jeg bliver angrebet lige pludselig. Så du betaler bare penge? Hå, jeg får en indkomst. Dit skid. Enough for writing. Super. Jeg er allerede færdig med min tur. Ja, jeg skal lige. Jeg har lige ting. Jeg har ting at gøre. Jeg synes. Jeg kan vinde. Du er meget weird. Og elefanter. Smoke weed every day. Det er de elefanter. Jeg tror, det er det cotton. Det er silke. Og træer. Silke og træer. Det var godt penge meget. Hvor langt tid er det? Alle mine byer kan starte produktioner. What the fuck? Jeg skal pakke om 5-6 minutter. Kan du så ikke bare gøre det nu? Nej. Jo. Jo, vi kan lige færdiggøre turen, så gemmer vi. Ja. Og det er dig, der skal gemme det. Ja. Det er også. Og nu har jeg også... Det er dig, der skal hoste hver gang. Ja. Det vil sige, at der er meget pres på dig. Jeg skal hoste hver gang. Nå ja. Gem. The Great Library has been built in Kaganistan. Yes!
Har du stadig ikke fået writing egentlig? Han er lige på det. Ja, okay. Og nu skal jeg have... Ironworks. Jeg kan se jern. Jeg har egentlig set en fin navn. Super. Og sexy. Sexy super. Jeg kan kun tage Subatten. Ja, okay. Du kan ikke se sexy endnu. Det han kan gøre nu, han har jo for writing. Nå ja. Nej, men det er kun hovedstaden, man kan se så. Din hovedstad er ikke super. Jo. Hovedstaden er super. Nå. Man kan ikke se sexy. Sexy, den er lige derovre. Der er skyer. Der er skyer. Hvorfor er der så skyer? Hvordan er det din exploration pad til? Jeg har bare sat min bonus chokke. Hvordan vil du forme som Storbritannien stort set? Men jeg har vel eksploreret lidt af hver. Ja. Jeg har bare sat mine Warriors til at gå. Jeg har sikkert også købt flere scout. Jeg har først lige fået min anden scout. Ja, to. Jeg satte bare min. Jeg tror min første scout er lidt travlt med kompare. Så. En af buskyttere. Gem. Ja, okay. Det er også min. Det gemmer. Gem din buffen. Hvad skal den hedde? Tomatklunkerne. Tomatklunkerne spiller. Ja. Gem. Hvis vi nogensinde laver en guild, så skal vi kalde den tomatklunker. Hvis man laver en hvad? Hvis vi nogensinde laver en guild i et eller andet, så skal vi kalde den tomatklunker. Tomatklunkerne. Yes. Jeg får trapping om en runde! Som jeg er nødt til at gøre op på den. You're the last remaining human player in the game. Exit to Windows. Kring!